Glenn, Nordsjælland venter på mandag. Hvordan forbereder jeg frem til den kamp? Jamen, det gør vi jo ved at først og fremmest kigge på vores egen kamp mod Sønderjysk i lørdag, så se, hvad det er, vi skal forbedre vores eget spil, sådan at vi kan komme op på et højere niveau. Og det drejer sig i særdeleshed omkring spillet med bolden, hvor jeg synes, at vi ikke viste os fra vores bedste side i lørdag, så det har vi selvfølgelig stor fokus på. Og derudover så kigger vi jo selvfølgelig lidt på Nordsjællands sidste kamp og analyserer lidt på den. Og så bruger vi jo de erfaringer, vi har med Nordsjælland. Vi mødte dem jo 2 gange i efteråret og har generelt set haft et rigtig godt tag på dem i turneringen. Det er vel kun de der pokalnederlag, der rider så meget i turneringen. Der har vi jo ikke tabt til dem jeg kan næsten ikke huske. Jeg har ikke tabt til dem i den tid, jeg har været cheftræner, så dem har vi fuldstændig styr på. Så det handler om at finde tilbage til de takter, som vi plejer at have, når vi møder Nordsjælland. Hvad for nogle ting tror du, der bliver afgørende i kampen mod dem? Jamen, det bliver afgørende, at vi er i stand til at præstere bedre med bolden, end vi var i lørdagens kamp mod Sønderjysk. Det bliver så også en helt anden kamp mellem to hold, der er indstillet på at spille med en vis form for risiko i forhold til hinanden. Så der bliver det jo noget om, hvem og hvilke hold, der finder de bedste rum og udnytter modstandernes små fejl, der ikke kan undgå at være, fordi at jeg tror, at begge hold ønsker at spille hurtigt med bolden, og så derfor bliver der en kamp om den del. Ja, det er jo to hold, der godt kan lide at spille fodbold. Hvad skal vi have forventninger til kampen? Jamen, det er to hold, der står godt til hinanden. Det er to hold, der altid byder hinanden godt op til dans, og det er to af de hold, der er lidt mere risikovillige i dansk fodbold, og det gør, at der er lagt an til, at det bliver en seværdig kamp, hvor jeg tror, at vi vil få fest i begge felter, og der vil blive gang i den, så der skal nok blive noget for publikum at se på. Unibet Inside. Check. Unibet. Check. Unibet. Du Inside. Yeah. Mads, hvis du kigger på næste Superliga-runde, bliver der flest hjemmesejre eller udvandsejre, som du ser det? Jeg tror, der bliver flest hjemmesejre. Jeg tror, den eneste udvandsejr i næste runde, det er OB Horsens, så jeg lægger mig fast på en masse hjemmebanesejr. Og hvis vi går efter målene, hvor bliver der skåret flest mål hen, tror du? Det tror jeg, der bliver gjort i FC København. Silkeborg har haft lidt vanskeligheder med den defensive del, og FCK er gode til at score mål, så jeg tror godt, der kan komme en 5 mål i den kamp. Så der vil jeg gå all in og smide lidt på den med masser af mål. Unibet Inside. Check. Unibet. Check. Unibet. Du Inside. Yeah. Så er vi kraftedeme klar. Det næste scenarie, det er, hvis de bringer flere frem og lange bolde, skal vi have Frank igen. Vi skal have gang i det stadion her også. Og det får vi, hvis vi sætter Frank igen. Man skal jo kraftedeme tro, du er en kirkegård, vi var på besøg i. Dem nede bag mål, de er fantastiske. Kom bare klar, kom on! De andre, de må få hænderne op i lommen nu. Ja! Ja, så er det! Helvede, det mand! Det der, det var en redning, ikke? Ja. Nu er det lige for. Hvor er det godt. Welcome back. Kæft, mand, hvor er vi dårlige. Hold kæft, hvor er det fedt. Sådan er fodbold også, ikke? Det var ikke kønt. Det var ikke kønt. Fodbold hedder ikke altid noget kønt. Hej, velkommen tilbage. Vi ikke kommer til at stå for lavt. Stor del af kampen mod Sønderjysk, der stod vi jo lavt, fordi vi mødte et hold, som normalt ikke er det mest boldstyrende. Nu kommer vi til at møde et hold, hvor vi skal op og vise, at det ikke er dem, der skal styre for vores hjemmebane. Og det er vel det, vi skal gøre i den kamp. Ja, vi får en 1-0-sejr over Sønderjysk her i lørdags. Hvor føler I selv, I står på vinden? Ja, først og fremmest med 3 point efter den første kamp, og vigtigheden af dem kan man ikke beskrive, hvor meget de betyder. Men nu over det står vi faktisk ikke med det helt store, fordi kampen var ikke den bedste for vores side. Og jeg regner med, at vi kommer til at spille noget bedre, og jeg regner med, at vi kommer til at stå noget bedre. Og i det hele taget, så håber jeg, at det bliver en helt anden kamp. Hvor vigtig bliver opbakningen på mandag? Jamen, den bliver vigtig. Altså, vi skal møde Danmarksmesterne, og selvom det er hjemme, så er det svært at holde spil imod. Når vi kan høre
folkene derude, så giver jeg 10% mere til os. Altså, her i lørdags, da Farley, han blev skiftet ind, det var med til at gøre, at vi vandt den kamp og holdt hjem. Vi kunne høre tilskuerne lige pludselig, og det gav boost, hvor du så vandt i. Så hvis vi har det hele tiden, selvfølgelig så håber jeg også, Farley kommer ind i den kamp, men også uden andet på banen, så kunne det være fedt. Så vi vinder jo 2-1 her i, på mandag aften mod Nordsjælland. Duncan er den første målscorer, og jeg så tror, at jeg er den næste, han scorer den anden. Det er næsten sikkert.